Og når du så er inde i zonen, så bomb drone. Gem dig bag noget, så bomb drone. Bare for sjov. Ja, bomb drone. Du kan også se, hvor de er jo bag murene og sådan noget. Bare læg dig ned. Ja. Der. Bare læg dig helt ned og så træ. Bomb drone deploy. Det er fucking løgn, man! Nej! Dræbte du dig selv? Ja! Yeah. Jeg kom til at trykke en ekstra gang på den fucking mus, man! Nej, man! Det gik ellers fucking godt, men jeg kunne da måske nå en af jer med. Gem det lige, bro. Fuck, hvor var det sjovt, man.